Sådan der. Hvor er vi hen, Per? Tyrkiet eller Molsbjerge. Der står der en bombezone her, og det er mineret eller sådan. Vi skal lige køre ud i siderne, men jeg ved ikke helt, hvor vi er henne. Men det ligner. Der er lidt sådan Molsbjerg over Der det. er lidt Molsbjerg. Ja, det vil sige. Men i aften skal vi til have McDonald's. Jeg glæder mig til at få pomfritter igen. Fritter. For helvede. Og vi er højt op. Ej, det er grimt. Det er spektakulært. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Nej. Hjælp mig dog. Ja, det er sådan lidt. Altså en lille smule svært at sætte ord på. Udover at det er farligt vejr. Farligt vejr. Ja. Altså jeg kan se langt ude i horisonten, lidt til højre. Ja, prøv at se, om jeg kan fange det her. Der fortsætter vejen op. Ja. Og så kommer vi måske et eller andet sted derop. Og så kommer vi jeg ved ikke. Det er ikke kortlagt. Så der er ingen GPS, der er intet heroppe. Men et gedespor, det er det. Ja, fandme sjovt. Og der er ikke stav. Meget tyskerfrit. I har ikke set en bil, et hus, et menneske i 14 dage? Altså en time i hvert fald. 2. Men det er helt vildt. Ja, det. Helt stille. Intet. Ej, jeg kan høre din Transalp tigger lidt. Den tigger, det må man sige, den er også meget varm. Fedt at hold nu kæft, jeg vil bare ikke punktere her. Overhovedet ikke. Jeg har en ejerklippe med som værktøj. Den bliver fandme også bevendt, hvis du skal pille sten ud af det dæk der, det er helt sikkert. Ja, der er ingen dæk. Vi har intet dæk på de her. Prøv at kigge. Ja, vi kan lige. Ja, det er ikke. Ja, det er ikke sådan mega offroad-venligt, det er det ikke. Sjovt er. Ja. Tak for i dag. Vi ses på den anden side af bakkerne.